velkommen til. Værsgo. Tak. Værsgo. Velkommen til. Så vi kan godt starte, vi kan godt stille nogle spørgsmål. Jeg vil gerne svare på akupunktur. Så starter vi. Hvad er forskellen på akupunkturnåle og normale nåle? Akupunkturnåle, det er meget tynd, for det kan godt hurtigt, og det gør ikke ondt, når man sætter akupunkturnåle i kroppen. Ja, yeah. Okay. Må vi se en akupunkturnåle? Ja, selvfølgelig. Jeg tager med det samme. Hvad er forskellen på dem? Ja, det første det er 0,25 og så gange 0,25 millimeter. Så det betyder, at det er koldt og meget tynde nåle. De er meget tynde, ja. Ja, normalt vi bruger til ansigt eller nakke og hænderne og fødderne, fordi det er tynde muskler, tynde hud. Mm. Men det er 0,25 gange 0,40. Ja. Det er lidt langt. Mm. Det. Kom på. Det er 0,25 og så gang 75, så det kan mere, det er lidt længere. Forstår, hvad akupunktur virker. Og så er det de lange. Mere, ja, akupunktur arbejder for hele kroppen. Det er det længste nåle. Ja. Det er 0,35 gange 100 millimeter. Hvad skal man kunne for at blive en akupunktør? Men i Danmark og i Kina, det er forskellige uddannelser, man bliver akupunktør. Men hvis det er en uddannelse i Danmark, jeg tror måske, det er 2 års uddannelse, det kan man blive en akupunktør. Men i Kina, det er en traditionel kinesisk læge, det tager 7 år uddannelse i universitet. 7 år og 2 år, der er ret stor forskel. Ja, så derfor, hvis der er en traditionel kinesisk læge, så bliver ingen akupunktør. Så det kan mere forstå, hvad akupunktur virker. Ja. Mere akupunktur arbejder for hele kroppen. Mm. Kan man blive behandlet for hele kroppen? I Danmark her, det vestlige medicinsystem, det er klar. Det har muskler, knogler, nerve og bløde i kroppen. Men i for traditionelle kinesiske behandling, vi forklarer det, at energi og medianer kører i kroppen. Så det, kroppen det er et helhed. Det er samme arbejde. Mm. Kroppens energi skal blive harmonisk. Så derfor, det behandling, det kan arbejde for hele kroppen. Akupunktur stikker nåle ligesom. Vi synes, kroppen er ligesom i det system. Og det arbejde. Et system arbejder. Sæt en nåle på, ligesom vi finder det systems pinkode. Så det kan dybere starte kroppens energi, komme op, og så arbejde for immunforsvaret bedre. Så derfor, det fungerer i hele kroppen. Mm. Okay. Kan man behandle sig selv? Altså ligesom hvis jeg gik hjem og havde nogle akupunkturnåle, må jeg så selv gøre det? Ja, hvis det er et lille små problemer, så det kan vi godt. For eksempel, du har lidt ondt i din albue eller din knæ, så det kan du godt, fordi du kan godt sætte nåle på. Ja. Det er meget nemmere. Men hvis du har ryggensmerter, eller du har allergi, astma, eller andre problemer, det er bedste hos rigtig læge og rigtig akupunktør. Ja. Hvis du vil selvbehandling, men det er også efter uddannelse, man kan ikke gøre lige samme tag en nåle og stikke på sig selv. Nej. Det er farligt. Ja. Det kan man ikke gøre. Nej, ja. Det er farligt. Hvorfor sætter du nåle i, som du gør? Altså, jeg har set, at du først ligesom finder dit mål, og så hakker den ned i, som man kan sige sådan. Ja. At man ikke sætter den blødt ned i, som jeg siger sådan. Så fordi det er nåle, det er meget, meget tynd, og så det er meget hurtigt at sætte i en speciel punkt på medianer.
Så det betyder, at det er en punkte, det er en energipunkte. Mm. Der har ikke så meget blodår, eller der har ikke så meget nervebane kom forbi den. Nej. Det kan starte den energi. Og så okay. Hvis det hurtigt sætter ind, og hurtigt tager det af, så det bliver ikke blødende. Okay. Hvordan finder man akupunkturpunkterne? Ligesom hvis ved albuen, hvordan ved du præcis det? Ja, det er rigtigt. Så det skal man få uddannelse jo. Ja. Vi har 12 meridianer på kroppen, men vi har 365 punkter på 12 meridianer. Så det skal vi huske det hele. Ja. Så det kan man hurtigt finde det rigtige punkt. Man skal simpelthen huske det hele. Det skal vi læse, og så huske det her hele tiden. Hvad koster en behandling? Koster forskellige klinikker, så det tager forskellige priser på. Ja. Ja. Du vil vise vores kliniks pris, eller hvad? Ja. Ja. Vores klinikker, der har en pris lige på det her år. Okay. Første gang koster 500 kroner. Og så følger behandling koster 420. Og så vi har nogle behandlingspakker. Fordi behandling, det er ikke per gang behandling. Man skal holde et stykke tid for behandling. Så vi har 6 gange behandlingspakker, 11 gange behandling. Tak, tak. Selv tak. Selv tak. Det var så, vi ikke kun give akupunkturbehandling. Vi også bruger nogle varme lampe. Eller nogle specielle varme sten. Så hvis muskler helt afslappet af, så det kan mere modtage behandling. Er du klar? Giver det ondt? Man kan mærke stikket, ligesom når man bliver vaccineret, men så gør det jo ikke ondt bagefter, ligesom det gør, når man bliver vaccineret. Så lige nu kan jeg faktisk ikke mærke det. Den okay? Ja, der er ikke noget, der går dårligt. Så man bare lægger 20 minutter til 30 minutter forskellige, og så får behandling. Nu er jeg også sætter nogle varme. Ja, de varmer godt nok. Det er meget behandling, ikke? Ja. Vores behandlingssystem synes hele kroppen et helhed. Ja. Det hænger sammen. Ja. Min energi kører om til hele kroppen, det hænger sammen. Så derfor jeg sætter en nulle i højre albu, og så det i venstre benene. Fordi, du kan godt sige, albu, vi sammen den af, og benene, det er også samme. Ja. Men det at lave en kryds, det betyder en tai chi træner, det kan køre rundt til det hele kroppen. Så det hører ligesom sammen? Det er rigtigt. Så det kan du mere mærke, ikke, Bettina? Jeg kan overhovedet ikke mærke, du gør noget. Der er lidt. Og nu kan jeg mærke, du gør noget. Så jeg tager det af. Det er ikke nogen bygning. Nej. Er det fordi, at det er det der energipunkt? Det er rigtigt. Min nomade i Danmark her, så det, der har masser af akupunktur, og så der lægen bruger akupunkturbehandling. Ja. Men det har ikke tænkt et dybe mening. Det er, hvorfor kommer smerte?